Du lytter til en original podcast fra Landsforeningen Autisme. Produceret af hirhir.nu. Støttet af Bakker Sørensen Fonden. God fornøjelse. Kære dig, der lytter med. Det her er fjerde kapitel af podcastfortællingen Fuck det, David. Mit navn er Lærke Sivkær, og jeg skal fortælle dig en historie om en nu ung mand, der hedder David. David har hele sit liv levet i sin egen verden, uden rigtig at kunne få forbindelse til den, vi andre lever af. Line, Davids mor, har altid set David som sådan en, der lige klarede sig. Sådan en, der altid har været sådan lidt usynlig, og så pludselig krakelerer det. Efter eksamen på HF går David ned, brænder sammen, synker. David er både vred, frustreret og ked af det. Han spiser ikke. Ingenting. Og Line er bekymret. Det skal også vise sig, at David er på det autistiske spektrum. Og en hel masse ting giver pludselig mening. Det er vigtigt, at David kommer oven vande. Og så sker der det, som du nok ved, hvis du har lyttet til sidste kapitel af historien her. Universet slår simpelthen klik. Davids mor, Line, bliver forelsket i Carsten Islington, og Carsten Islington i Line. Carsten, han er sådan en, der ordner ting. Er der et problem, trækker Carsten på skuldrene og siger med venlige øjne, "Don't worry, den fikser jeg." Og sådan en har David brug for. En, der lige ordner ting. Og derfor bliver Carsten og David venner. Sådan ægte venner. Og de har én ting til fælles. De vil ud og opleve verden. Og det er netop det, vi skal i dette kapitel. Ud i verden. Vi skal en tur til Langeland med David og Carsten. Nu har jeg også en gammel varevogn, sådan en veteran. Det er fordi, jeg er veteran freak. Den er bare gammel. Jeg tager ikke hensyn til det, men det er sådan en gammel en med lad. Og det er det eneste, jeg havde at køre i. Og så skulle jeg til Langeland. Og David var der, og så spurgte han, om han ikke ville være med. For det er, jeg tænkte, det er også en, ligesom en lille prøve på, hvordan det vil være at sidde i en førerhus sammen med ham. Og det er meget lille, fordi der er jo ikke nogen bagsæder. Vi sidder bare en lille bitte firkant af metal og er meget tæt på hinanden. Og det sofasæde, det vil sige, det er ikke adskilt. Vi sidder simpelthen ligesom en sofa ved siden af hinanden. Og der siger han, ja, det var det der med tryghed. Han sætter sig bare ind. Jeg tror ikke engang, han ved, hvor Langeland ligger. Og så kører vi bare. Så sætter jeg bare nøglen, så starter bilen og en gammel diesel, og så futter vi afsted. Og der, så rører man ind i min boldgade. Det var sådan noget, jeg gjorde det i mit liv. Altså sådan nogle ting der. Han sidder der ved siden af, og der lærer jeg også nogle ting om ham, for det er, at når man ligesom er tvunget til at være sammen med en tvunget, sådan en parentes, at vi kan ikke forlade rigtig bilen, medmindre vi stopper og holder en pause. Man snakker lidt sammen, men så kommer der også en helt normal nogle pauser, fordi man sidder jo ikke og ævler hele tiden i flere timer. Og der fandt jeg ud af, at en ting, der var, lige så snart han blev meget sådan, det var meget meditativt. Det er jo meditativt at køre, faktisk. Så falder han i søvn. Det gjorde han tit. For det, at han slapper helt af. Det kører bare for ham. Så fandt jeg ud af, at der, hvor han trives, det er, når tingene sker omkring ham, han bare kan få lov at være i det, uden selv at skulle skabe det hele tiden. Så tænkte jeg, det er rigtig godt det her, for jeg skal nok skabe den tur, vi har snakket om. Og jeg kan se, at han nyder bare at være med og ligesom blive trukket i det. Altså være en del af det. Og jeg vidste også godt, at man ikke skal stille krav til ham. Det havde jeg ligesom fundet ud af. Man skal ikke sådan udfordre ham på den måde. Man skal bare være med ham og tage sig af tingene. Men der begyndte vi at snakke. Der snakkede vi om kvinder lige pludselig. Jeg ved ikke, hvordan vi kom ind på det. Jo, det var, at han havde haft en kæreste, som havde forladt ham. Og det gjorde ondt i hjertet. Altså, han kunne virkelig godt lide hende. Så han var lidt
Jeg tror, det var det, han sad og tænkte på, når han bare sad og kiggede ud af ruden og så markerne køre forbi. Så det kom vi til automatisk at snakke om. Og der opdagede jeg faktisk, hold da op og tænker han meget over tingene, sådan stille, når han er sig selv eller er alene derhjemme. Det er ikke bare kun en lul. Han er meget eftertænksom. Og jeg har jo også fundet ud af, at han er jo lynende intelligent i virkeligheden. Altså, han er jo skarp. Og alle de her tanker om det her med kvinder, jeg skulle også samtidig høre, at han var også udefaren. Så vi sad, jeg brugte lidt med Line. Så fik vi faktisk sådan en, både en dyb og en lidt vis og lidt klar snak om kvinder i bilen. Det havde jeg altså sådan set ikke regnet med, vi har fået, fordi han er så meget nuet. Og det var rigtig hyggeligt. Og så samtidig, så fandt han ud. Nå, okay, snakker vi ikke mere åbenbart. Så kunne vi godt køre sådan i 15 minutter uden at sige et ord. Og så nogle gange, så snor han, så var han faldet i søvn, så vågner han igen, og så han kigger ud, og så snakker vi videre. Altså, den har jeg så lært. Det er sådan, det foregår åbenbart, når man er sammen med ham. David begynder at spekulere på, hvad der kan gå galt. Hvad hvis bilen løber tør for strøm? Hvad hvis der ikke er plads til campingvognen, når de kommer frem? Heldigvis er Carsten jo sådan en, der har skidt pyt som livsfilosofi. Don't worry. Altså, ligegyldigt hvad der sker. Altså, hvad er det værste tænkelige, der kan ske? Altså, så brænder bilen sammen, men jeg har jo lidt, vi tager jo en gammel motorcykel med bagpå, og så fortsætter vi bare på den. Altså, fuck it, David. Jeg kan aldrig nogensinde være noget, som ikke kan klares. Og der er aldrig noget, der brænder sammen, og hvis det gør det, så lad det brænde. Og who cares? Der er altid en løsning på tingene, og jeg ved godt, hvad man skal gøre. Så ligegyldigt hvad, fuck det. Altså, du skal ikke bekymre dig om det, for jeg ved, at han godt kunne have de der bekymringer også. Som du ved, kan det til tider være svært for David at overskue verden. Han har det bedst, når der ikke sker for meget. Når dagen i dag er magen til dagen i går. Når kalenderen er fri for aftaler. Men det betyder ikke, at David ikke har drømme eller lyst til at komme ud i verden. Altså David, han er jo sådan, at jeg må jo skrotte hele min måde at leve på ved at være sammen med ham. Og så dog alligevel, for det er, han er også god til at dagdrømme, han er god til at tænke på ting, han gerne vil og sådan ting. Og han har nogle planer, ligesom da jeg også var ung. Men mange af dem kan jo godt være lidt urealistisk for ham, for det kræver lidt af min proletarbaggrund og logiske tankegang og hustlerstil at gøre de ting, han gerne vil. For eksempel, han fandt ud af, at jeg havde en motorcykel, ikke? Så han kunne også godt tænke sig at køre motorcykel og tage afsted og køre på sådan en. Og masser af ting, som han gerne ville. Han har også gjort ting. Han taget på vandreture sammen med nogle af sine venner og sådan noget. Han gør også ting. Men da jeg fandt ud af, at de der dagdrømme, der kunne jeg nå ham lidt på. Og så kommer det sjove jo lige pludselig, så når man så ser det i perspektiv, så lige pludselig sidder man jo faktisk, hvis jeg ser mig selv ud, hvis jeg ser os udefra, jamen så sidder der en gammel professionel hustler fra 70'erne af, som har prøvet alt, været igennem alt, nederlag, succes og det hele. Og så sidder den her rene, også sådan lidt uskyldsagtig unge mand, der er så fin og så sart og så empatisk og så følsom. Og så synes jeg lige, at vi skal gå op i en større helhed. Så synes jeg lige, at der var en grund til at være sammen. Og for det er jeg ikke det, fordi jeg vil udfordre ham eller noget. For jeg vil ikke tage styringen. Jeg vil virkelig være fuldstændig åben over for hans måde at være på og hans måde at tænke på. David og Carsten kommer til Langeland. Og det er på det her tidspunkt i historien, tidlig sommer. Træernes blade er stadig lysegrønne, og folk er begyndt at trække i shorts og kortærmede t-shirts.
Carsten og David stiger ud af kassevognen. En duft af bål er det første, der rammer næsen. Det er lidt som om, at tiden står stille her i en skovløsning på Langeland. Du ved, på den der helt gode måde. Og vi kommer også hele vejen til Langeland. Der er jeg så en gammel hippie-ven, som har lavet et hønsehus om til en café. Det ligger ude i en skov, som ingen kan finde det. Vi kommer jo ind, og vi bor jo hos Henrik Skotten, Henrik Færkersen. Og det er simpelthen bare bakker med træer på, og så en lille, fuldstændig nedslidt gård. Og så holder der en stor Harley Davidson fra starten af 50'erne, som aldrig har været plejet. Og så har han et hønsehus, som han har lavet om til en café. Og der er man. Det er der, man er, og man har ligesom meldt sig ud af verden, fordi man kan godt høre nogle biler et eller andet sted langt fra, og tilgangen til stedet, der skal man køre ned sådan en skovvej, som ingen ved eksisterer. Det vil sige, du skal virkelig kende stedet, for ellers kan du aldrig finde det. Og der tror jeg, at han trives med de der skæve eksistenser, der kom sivende der. Og der var vi. Og der er selvfølgelig nogle af de der særlinge, de er virkelig særlinge. Der er en, han er sådan en ekspert med alt med elektricitet og ohmer og alle de her ting, som ingen nogensinde gider have noget at gøre med. Der er ingen grund til at vide om det, medmindre man er en videnskabsmand eller en nørd. Og det er, han var en nørd. Så han ævlede med det der med mig, og det tog omkring 12 sekunder, så faldt jeg ud. Altså, det er, okay, jeg ved en masse om strøm, men altså, nu kommer vi over til et eller andet, I don't care. Med hvordan det er alt muligt og sådan noget. Og så snakker jeg med David. Og så kan David det der med, fordi han er simpelthen så intelligent, og han er så livet så meget menneskekender. Han mærker situationen, han går simpelthen ind i hans univers. Og bliver der. Og han flygter ikke lige så meget, men sagde, nej, jeg skal også op ad hans stokage, jeg skal lige op ad en kar, jeg skal også lige snakke med Henrik, min gamle ven. Altså, det er det, han er vant til også, at alle flygter fra ham. Men nu sidder han sammen med en ung mand, som ikke flygter, som bare bliver siddende, og som er opmærksom og sidder og kigger på ham, og lytter til al hans videnskabelige ævl om strøm. Altså, i timevis. Og de sidder og snakker. Og faktisk sad, så røg det ind i nogle andre emner. Det var faktisk midt om natten, at den her snak gik, og på et højt plan. Både teknisk og spirituelt og det hele. Og der sidder han bare utrættelig og bliver ved. Og kan det der, hvor alle andre har stået af, eller ikke fat en brik. Og det kan han, at han besidder et eller andet, som er forunderligt. Han er både til stede, og samtidig er han i fremtiden og i nutiden, og han er vis, og nogle gange så fatter han ikke en brik af noget som helst. Altså han svinger rundt, og der er ingen form. Jeg kan ikke lave sådan en en etiket over ham og sige, det er det, David er. For det, han er det både, og er det ikke, og kommer ind i det, og kommer ud af det, og falder ind i det, og falder ned, og hvad ved jeg. Altså, han er sådan en svævende form, som jeg synes er guddommeligt, ikke? Jeg tror simpelthen, at jeg gik i seng på et tidspunkt, og der kunne jeg se ind i lyset i hønsehuset, så sad David stadigvæk og snakkede med ham. Jeg tænkte, det var da godt nok utroligt. Duften af bål sniger sig ind af vinduet til det værelse, Carsten er vågnet op i. Carsten bliver vækket af fuglekvidder, der kun lyder så idyllisk, som når man er midt i en skov på Langeland. Da vi har været på Langeland i et lille stykke tid, og vi har sovet der, vi sov faktisk hver sig for det, at jeg vidste, at han er sådan svært ved at forholde sig til andre mennesker, fordi han har været også sindssygt sensitiv og vågner af ingenting, så jeg fik faktisk et værelse på min vens gård der, og så lå jeg David sove i en campingvogn. Og det er ikke sådan en almindelig campingvogn, for det har aldrig været campist. Den er faktisk lavet op til et rigtigt værelse med blomster, tapeter, gulve, og det er ligesom halvt sit eget værelse. Og han elskede at være der, så jeg flyttede ind på gården. Og så næste dag, så kom vi ikke sådan afsted med det samme. Jeg trak tiden lidt, for det, at jeg kunne se, at David trives.
Jeg tænkte, det er måske, det er Henrik, han er sådan lidt meget speciel. Han er sådan halv skotte og går rundt i kilt og serverer kaffe og sådan noget. Det er et underligt sted, han har. Og han tiltrækker de der meget skæve mennesker. Og måske er det ligefrem det, der gør, at han kunne lide at være der, for han er ikke travlt. Der kom sådan en mor med en 13-årig datter. Skulle han en kop kaffe og en kage. Og vi sad der, mig og David der, og Henrik, som min ven hedder. Og så connectede han helt vildt med hende, den 13-årige. Og de sad faktisk i timevis og snakkede. Og jeg er ret sikker på, at det tror jeg ikke, hun har gjort med ret mange fyre, bare sidde i timevis og snakkede, når man er en pige på 13 år. Altså, så løber man tør, eller man synes, det er akavet, eller så skal man noget andet, eller et eller andet. Men hun blev bare siddende. Og hendes mor, hun blev der bare og lod hende være, og hun sad ved et bord sammen med David, og så sad de bare og talte i timevis. Og så han har det der, han kan kommunikere på et eller andet plan, og samtidig så kan han ikke finde ud af at kommunikere nogle gange. Og det er jo det der ambivalente der med ham, som jeg faktisk elsker det med, at man kan ikke tage noget som helst givet. Altså, der er ikke noget, der kommer i normal rækkefølge. Der er ikke noget, der man siger, jamen sådan er han. Det er meget svært at forklare, hvordan David indtaget er. For det, han er det hele. Han er både sky og ikke sky, på og ikke på, og tør godt og tør ikke. Og, altså, han er hele tiden frem og tilbage. Jeg tror simpelthen bare, måden at være på ham, det er at bare skabe det nogle gange for ham, så han ligesom kan hoppe med i en sidevogn. Hvis man havde sådan en i sin motorcykel. For det er, hvis man sagde, at jeg skal herhen, der er en plads her ved siden af, hvad der med, og så hopper han op i den, tror jeg. Og så er han mere modig end de fleste. Men det er aldrig ham, der skaffer motorcyklen med sidevognen. Det er nok der, den ligger også tit, ikke? David og Carsten kan bare sammen. De er vidt forskellige, men alligevel passer de bare sammen. Og det er måske fordi, at de hver især kan have noget, som den anden sætter pris på. Den tur på Langeland med David, der lærte jeg rigtig meget. Det var faktisk der, jeg hurtigst og mest fik indsigt og forståelse for, hvem han er, og jeg faktisk tabte rigtig mit hjerte for ham. Det er altså, jeg kunne lide ham med det samme, men her tabte jeg virkelig mit hjerte for ham. Og det tror jeg lidt af, at det, jeg er for David, det er, jeg er ikke stedfar, eller skumfar, eller ekstrafar, eller bonusfar, eller noget som helst i den der form der. Jeg er simpelthen en voksen ven til ham, som han er ved at få bygget noget tillid op igennem sin mor, ved at han har mødt mig gennem sin mor, ikke? Og den skal jeg virkelig også værne om. Altså, jeg tror, han har forstået, at jeg alligevel er så gamle gårde og så såkaldt vis til det, vi mænd prøver på at blive her i livet, at jeg ligesom har indset, hvordan han har det, og han ved, at jeg har en total fuldt ud accept, ikke dømmende, ikke krævende måde at være med ham på. For det, jeg sidder tit, hvis vi sidder også over på Langeland, hvor der var mange mennesker. En gang så fik jeg lige sådan øjenkontakt med ham, og spurgte ham sådan diskret, og siger, hvor mange tændstikker har du tilbage? Det der med, at vi har ligesom 10 tændstikker, vi kan stryge. Det er sådan en energi, der kan brænde op lynhurtigt. Dem har han måske maks 10 af. Og hvis han sagde, jeg har kun en tilbage, så slutter jeg jo af med det samme. Fordi han har kun en tændstik tilbage, eller to eller tre. Men ligesom mærk, hvor han er hele tiden. Ikke? Det er ligesom det drejer sig om, når man er en voksen sammen med en ung mand. Det er at være til stede, forstå, mere ikke så meget forstå, men mere acceptere og respektere. Accepten er nok det største værdi, man kan have med en ung mand, som har Asperger eller autist eller noget andet. Det er, at man accepterer dem fuldt ud for det, de er, og ikke andet. Det var det. Fjerde kapitel af podcastfortællingen Fuck det, David. Selvom David og Carsten kommer ud i verden, er alting altså ikke lige nemt for David. Men det går fremad. Stille og roligt. Og hvad er det egentlig lige, David skal nå?
Lyt med næste gang, hvor du får femte og sidste kapitel af podcasten, hvor vi springer lidt længere frem i tiden. Du har lyttet til en original podcast, der er udgivet af Landsforeningen Autisme. Produceret af herehere.nu. Podcasten er støttet af Bakker Sørensen Fonden. Fortæller, det er mig, Lærke Sivkær. Jeg har stået for manus, klip og lyddesign sammen med Anders Guldberg. Og tusind tak til David, Carsten og Line for at hjælpe os med at bringe Davids historie på lyd. Tak for din tid, og hvis du ikke allerede har gjort det, så abonner på podcasten i din podcast-app og lyt med i næste episode.